Fantastisk. Så står vi her med Maria og Michelle, der lige har lavet en ordentlig gang suring på en lastbil her. Og de vil gerne fortælle lidt om, hvad de har lavet. Så hej Maria. Hej. Hej Michelle. Hej. Hvad så? I er på chaufføruddannelsen. Ja. Grundforløbet. Hvad synes du om det? Det er mega hyggeligt. Det er det. Godt. Og vi har nogle gode lærere, og vi har en god klasse. Hvad lærer man på sådan en grundforløb? Jamen, man lærer lidt om suring, og så lærer man noget om trukcertifikater, og så lærer man, hvad et starteftersyn det er, og få gaffeltrukbevis. Ja, fantastisk. Fantastisk. Ja, så har vi lige fået varebilscertifikat, så det får man også på grundforløbet. Altså. Det kører jo bare. Det. Er I glade for det også? Ja, meget. Ja. Og det er jeres rigtige valg? Ja, det fortryder vi faktisk ikke. Hvad med efter grundforløbet? Jamen, så skal vi ud og køre noget lastbil, jo. Ja. Hvad vil du gerne? Jamen, jeg vil gerne ud og købe nogle gris. Du vil gerne ud og købe nogle gris. Hvad med dig, Maria? Jeg har fået læreplads ved OK som tankvognslærling. Fedt. Ja. Fedt. Og I har været ved at lave noget her på lastbilen. Hvad har I fået lavet her? Jamen, vi har været ved at suge en kasse fast, som har et afmærkning på noget tyngdepuls. Hvor vi har lavet nogle overfaldssuringer, så har vi lavet grimesuringer for enden, hvor vi har suppleret med nogle paller. Ja. Fedt. Men skal vi ikke bare få den ned igen? Godt.